Jeg får at vide, at jeg er farlig, fordi jeg ikke er vaccineret imod corona. Vaccinen virker, vaccinen virker, men hvorfor skal vi så hele tiden have flere? De siger alle sammen det samme. Det er som om, der er nogen, der styrer dem, som magnetdukker eller små robotter. Jeg får at vide, at jeg skal passe på andre, på de gamle og sårbare. Hvordan kan det være mit ansvar? Hvorfor passer de ikke på sig selv, og hvorfor passer de ikke på mig? Jeg ønsker heller ikke at blive testet. Jeg kan ikke se logikken i det. Så derfor er der nu flere af mine klassekammerater, der ikke må lege med mig. Deres forældre fortæller dem, at jeg kan smitte dem, og så kan de smitte deres bedste Og så er jeg måske skyldig, at de dør. Jeg forstår det ikke. Hvordan kan jeg være syg og farlig, når jeg ingen symptomer har? På min skole skal vi testes to gange om ugen. Det er skruen uden ende. Jeg ser de andre stille sig i kø. De tager mundbind på for at gå 3 meter ned til et rum, hvor de tager det af og bliver testet. Og bagefter tager de det så på igen og går de samme tre meter tilbage. De plejer deres forældre om at blive testet. Please, mor, må jeg ikke godt blive testet? Og når de så kommer ud bagefter, så græder de. Men de siger, at det ikke gør ondt. Først test, og så tårer. Det er sygt mærkeligt. Jeg forstår det ikke. Vi ser ultralyt hver dag i skolen, så vi kan lære om noget af fake eller fakta. Jeg synes Ultranyt er dårligt tv til børn, fordi de kun fortæller den ene side af historien. De andre er totalt afhængige af det og sidder klar hver dag. Men jeg har seriøst ikke lyst til at høre på det, så jeg sætter mig ud på gangen alene. Nogle gange spørger jeg mine lærer om alt det, som ikke giver mening. Hvad skete der med de der 14 dage? Og hvad med mængdene? Det er ikke altid, de kan svare. Og så siger de bare, øh, jo, det, det, det er et godt spørgsmål. Men hvorfor kan de ikke svare mig? Det kan vel ikke være så svært. Jeg forstår det ikke. Min hverdag er blevet anderledes. Der er kommet en ny normal, og alt det gamle er nu forbudt. Vi må ikke kramme i skolen. Vi skal spritte af hele tiden, og vi må ikke være sammen med de andre klasser. Det hele er lidt trist. I min gamle klasse prøvede jeg at sige min ærlige mening om corona. Hallo, dødeligheden er altså kun 0,23 procent. Det virkede ikke. Jeg blev bare drillet, så nu siger jeg ikke så meget, for så bliver der bare dårlig stemning. Jeg savner mine veninder. Nogen eller noget har taget dem fra mig. Nu er de bare blevet helt følelseskoldet. Vi er op i de vaccinerede imod de ikke vaccinerede. Det er vildt tavligt. Det er dem imod os, eller dem imod mig. Men hvorfor? Jeg forstår det ikke. Nogle gange vil jeg ønske at være en superheld. Så vil jeg fikse det hele, og så vil jeg give skurken et ordentligt flyvespark lige i ansigtet. Kapow! Slap! Tag den her. Tag din egen medicin, din dumme øh, skurk. Og så bliver alt godt igen. Ikke mere udskamling, ikke mere vaccinepres, og ikke flere åndssvage restriktioner. For hvorfor er det, vi skal kæmpe for noget, vi allerede burde have? Altså vores frihed? Jeg forstår det ikke. Jeg kan ikke finde noget af alt det her til at give mening. Og jeg har virkelig, virkelig prøvet. Til sidst vil jeg bare sige, hvis der er andre som mig derude, så håber jeg, at I hører mig. At I ser, at I ikke er alene. Jeg er her, og måske kan vi sammen gøre en forskel.